Det var Erik Bruhn, som introducerede mig til American Ballet Theatre. Det var meget spændende, fordi vi havde slet ikke danset sammen i de sidste 10 år. Allerførst var tanken om at skulle skifte et nyt kompagni med meget fjern. Jeg synes, jeg havde det så godt, hvor jeg var. Men der trådte Harald til igen. Han vidste, hvad jeg behøvede. Og fik omsider interesseret mig i at følge med American Ballet Theatre. Og da jeg så havde overvundet angsten, som man uvilkårligt føler, når man skal skifte ny arbejdsplads, så gik det godt. Man tænker jo altid, kan man nu leve op til de andres forventninger? Det var meget spændende. Min første rolle blev frøken Julie, som jeg skulle danse med Erik som Jean. Det var ikke helt nemt, fordi jeg måtte lære rollen på 3 dage. Og det er meget svært, når man hverken kender musikken eller aldrig har set balletten. Jeg ved egentlig ikke, hvordan premieren gik, men jeg tror nok, uden Erik Bruhns helt fantastiske støtte, så havde det nok været meget svært at lære. Jeg kom også med det samme i American Ballet Theatre til at danse en Balanchine ballet. Det var noget, jeg havde længe eftertragtet. Det skete nemlig altid, at hver gang jeg skiftede et kompagni, så kom der altid en Balanchine ballet på repertoiret. Og det var jo lidt mærkeligt, at jeg ikke skulle få lov at danse en Balanchine ballet, eftersom jeg var blevet spurgt 2 gange om at komme til hans eget kompagni. Og desværre hver gang havde jeg haft en kontrakt et andet sted. Det var tema og variationer med musik af Tchaikovsky. Og det var pragtfuldt at få lov at prøve en helt ny stil, som jeg ikke havde prøvet før. Og desværre blev det kun til den ene ballet, jeg kom til at danse. Den dansede jeg for øvrigt med Royce Fernandez, som har været en strålende partner for mig, og som jeg også dansede Sylfiden med. Vi turnerede både Rusland og hele Europa, og så vendte vi tilbage til New York, og det var mit første besøg med American Ballet Theatre. I efteråret, det var cirka et år efter jeg havde tiltrådt kompagniet, fik vi Etude på repertoiret. Det var i 1961. Mine partnere i Etude i Amerika blev Royce Fernandez og Bruce Marks, min mand. For øvrigt, mit møde med Bruce var meget morsomt. Jeg havde set Bruce Marks på en skole i New York, og læreren havde sagt til mig, synes du ikke, den danser, han er glimrende? Jo, jeg synes, han er udmærket, og jeg fik også navnet at vide, men da jeg ikke er særlig god til at huske navne, så glemte jeg hurtigt det navn. Da så Lucia Chase, vores direktør for Ballet Theatre, sagde til mig, kan du ikke være sød at gå ind i studiet i dag og kigge på skolen? Der er en danser fra Metropolitan Operaen, Bruce Marks hedder han, og jeg vil gerne se, om han egner sig til at danse et af hovedpartierne i Etude. Jo, det skulle jeg da nok. Og jeg træder ind i studiet, og der står Bruce. Stor var min forbavselse, da det var ham, for jeg vidste jo godt, at han udmærket kunne danse, og han passede glimrende til partiet. Så jeg skrider over til Bruce og siger, nå, er du Bruce Marks? Ja, det var han da, stod han med meget overrasket ansigt. Jeg siger, nå, så behøver jeg ikke at se dig danse, jeg ved godt, hvordan du danser. Og så gik jeg. Og stakkels Bruce stod der, for han anede jo ikke, hvad mine tanker var for inden. Og han troede, så nu var hans karriere forbi. Nu var det sket. Han fik ikke lov at komme ind. Men det viste sig jo hurtigt, at det blev opklaret, og misforståelsen blev gjort god igen. Og det blev vores første ballet sammen. Og senere hen viste det sig, at vi kom til at danse i mange balletter sammen. På en eller anden måde, så blev vi altid partneret. Og Anthony Tudor, som var en af Bruces meget gode venner, og det var hans lærer, sagde til ham, jeg tror, I skulle lave et par sammen, du og Tony. Nå ja, det kunne jo godt være, sagde han. Da vi så giftede os senere hen i 1966, sagde Anthony Tudor til Bruce, nå, du skulle jo ikke have taget mig så højtideligt. Og så grinede han selvfølgelig. Vi oplevede mange dejlige partier. Vi dansede i Syrenhaven af Anthony Tudor. Vi dansede sammen i Raimonda, Glazunov, Paradis. Vi dansede sammen i Svanesøen. Vi dansede i Napoli, naturligvis i Etude, og flere andre ting. Rejselivet og mad, det kan være meget berigende, men det kan også være meget krævende. Som ganske ung danser kan det absolut bibringe mange erfaringer, som
man ellers ikke kan få så hurtigt på en statsscene. Efter jeg havde turneret i 6 år, med ikke alt for mange fornyelser i repertoiret, så opstod spørgsmålet på ny. Hvad nu? Så var det Bruce og jeg, vi begyndte at tale om. Måske tiden var inde at få et barn. Det var en ret stor beslutning for os, og jeg havde egentlig aldrig troet, at jeg skulle have et barn. Der var endda et tidspunkt, hvor jeg tænkte, at ballerinaer skulle ikke have børn. Det ødelagde deres karriere for meget.